Hej med jer. Nu skal I høre, vi fik en besked her i morges om, at vi havde en pakke på vej fra Funko Europa. Det eneste, jeg har på vej, det er den der Box of Fun. Men da postmanden kom, så er det sådan en lille bandit her. Så jeg tænkte, hvad søren kan det være? Ret sindssyg pakke faktisk, fordi ja, vi kan prøve at se det her. Og her har vi pakken. Og lad os så prøve at åbne og se. Hvis det er det her, jeg tror det er. Hvis det er det, jeg tror det er, mine damer og herrer. Jeg tror ikke, jeg kan være mig selv. Det her, det er vildere end at trække Charizard-kort. Så er det sagt. Hvis den dåse der er det, jeg tror det er. Oliver, gider du prøve at trække den ud, skat? Jeg kan ikke selv. Tag dåsen. Nej, hvor er det vildt. Oliver, ved du, hvad det her er? Freddy. Det er Freddy. Og er det absolut... Ja, ondt. Det er sindssygt. Det her, det er sindssygt. Her har vi skønheden. Lad os prøve at se, hvad det er. Ej, jeg klistermærket sidder indenfor. Det er bare lidt... Nå. Lad os gøre det. Er du klar, Oliver? Ja. Lad os se. Tre, to, en. Ej, en rød. Det er stadigvæk vanvittigt. Det er stadigvæk så sindssygt. Wow. Wow. Hvis den havde været blå, så var det en chase. Hvor er den vanvittig. Fuldstændig sindssyg. Og så nede i, så er der sådan en. Okay, det var for vildt, altså. Social Media Freddy Fungo i en soda limited til 2000. Fuldstændig sindssygt. Vi fik den almindelige udgave, ikke Jason, men den her, den er også fuldstændig vanvittig. Så fik vi en nøglering fra den nye Thor-film. Og så fik den her, Oliver han har åbnet den, fordi den, det var det fede. Altså, det var sådan nogle avocados. Jeg tror, det er paka-paka. Det er det også. Paka-paka avocados. Og han trak faktisk Jason. Han trak den der. Så det er faktisk, det er flot. Det synes jeg. Men vi fik godt noget andet end. Jeg er lidt i tvivl faktisk af den her guldbatman meget, meget let i det. Er det en prototyp? Er det det? Jeg tror det måske. Men det kan være, nogen af jer kan fortælle mig det. Men den er vanvittig. Fantastisk pakke. Tak skal I have, Funko Europa. Det var for vildt. Jeg er så glad. Tak.